der var den. Hey, who's that? Who's that? Stille, hov, forresten. Skal vi se her, hvad jeg fandt i avisen. Forresten, var det godt at være i Næstved? Ja, for fanden, mand. Og I ser pisse hamrende godt ud. Og så spørger I, hvorfor har jeg det her tøj på? Jeg ved det ikke. Jeg gik i byen i almindelig tøj i går, og jeg kom hjem i det her. Tak, Crazy Day til Næstved. Lortested. Så. Jamen, når de spiller så højt, man bliver nødt til at have cigaretfilter i ørerne til sidst, for at kunne stå op og ikke bløde ud af øjnene, så er det fandme det også. Så, det er lige en meddelelse. Alle kan godt tage deres mobiltelefoner frem. Næstved Stjernepiger. 23-årige, første klasse, smuk chokoladeprinsesse, slank, lækker model, ægte F-skåls meloner, super frak sambanumse, rask, super fransk, booktid fra 16 til 06. Var det noget? Så står Gø og Kokke hernede og klapper. Ja! Kigger lidt på hinanden. Ja! Og jeres forældre står dernede. Husk lige at skrive jeres telefonnummer på forældrene. Hvis det er, at de går i gang med at drikke og snakke om, at de skal swinge, så betyder det ikke nødvendigvis, at de godt kan lide musikken, og de danser i rytmiske bevægelser henholdsvis frem og tilbage eller fra side til side. Det kan betyde noget helt andet, specielt hvis de lige pludselig er blevet ekstra gode venner med deres naboer, overboer, underboer, eller bare nogle tætte venner, eller måske nogle tætte venner, hvor en af dem er familierelateret. Det kan gå frygtelig galt. Vær venlig at skrive jeres telefonnummer på jeres forældre, så vi ved, hvor de skal findes hen, når vi har fundet ude i hegnet sammen med Nea Jens. Så det var dagens meddelelse. Er nogen ellers satanister? Det er de samme 3 drenge, der står hernede. Ja, så har vi det i dag. Så er vi satanister i dag. Det er det næste band, der kommer også. Det er det første band, der kommer. Som har fået en verdensomspændende satanistisk pladekontrakt med damer og herrer. De vil ikke stå ved det, men de ved, det er der inderst inde selv. Eller de ved det ikke endnu. De aner ikke, hvad der sker. Andet end at de er kommet som verdens bedste vækkeur til jer Næstved. Og så skal vi lige være enige om en ting. Er vi enige om, at her i denne ende af pladsen, der har vi den hyggelige scene? Så må I blive modskyldt. Det var altså bedre i hovedet til det der. Det var det sgu. Det har en chance til. Det har en chance til. Er vi enige om, at det hernede, det er den hyggelige scene? Og deroppe, der bor Jacob Haugaard. Og han ved ikke, hvad der skete i 70'erne, selvom han levede der. Men han var der trods alt, siger nogen. Mine damer og herrer, tag godt imod de første 5 annoncer fra Ekstrabladets kontaktbureau. Hvad hedder de?